synes bare varmt, Anne. Kan vi ikke... Kan vi ikke snart komme ud? Det var da utroligt. Hvad er det for noget? Nå, det er den der. Kloden er ved at gå under. Vi har fucket den så meget op, at på et tidspunkt, så skal vi alle sammen dø. Det skal vi jo alligevel. Ja. Vi møder Andrea, som der har givet op, omgivet af falske plastikting, som hun synes er rare. Andreas familie kan ikke rigtig selv komme længere. Og så kommer Trine. Så kommer jeg. Jeg er ansat til at få Andrea med ind i livet igen. Og så hyrer de en skuespiller, fordi Andrea også er skuespiller. Der er håb, hvis vi bare finder ud af det sammen. Det går op og ned. Du er lige lidt tung at danse med i starten, men så... Længsel. Plastik. Krop. Badebold. Harseri. Håb. Spørgsmålstegn. Jeg spiller jo Andrea. Jeg hedder også Andrea. Hun er lidt mere dyster, end jeg er. Endnu. Andrea er den, der skal overvindes. Andrea er den besværlige tvære, som har besluttet sig. Lad mig være. Jeg spiller Trine. Trine er skuespiller. Hun får rollen at skulle hjælpe Andrea lidt op ad dønnet. De kommer til at holde en lille smule af hinanden. Ja. Sorg. Klima. Kærlighed. Rejseholdet. Den planet, jeg kender, har forladt mig. Jeg er flygtning lige meget, hvor jeg er. Der er ikke flere steder at tage til. Der er kun her, og vi er for længst i gang med slutspillet. Godnat. Jeg tror, jeg vil prøve at være det hav, der er inde i mig. Jeg er 60% vand. Gammelt vand. Altså, for det er ligesom det samme vand, der er i cirkulation. I mine åre, der flyder smeltet sne og gammelt flodvand. Det er et lidt mærkeligt rum. Plastik, performativt univers. En drejescene. Forskyder perspektivet. Det hele er fake. Sovetape. Yogamotter. Vi bruger den som en jordklod. Altså, vi bruger noget tape. Gaffer, det er ikke så fedt. Ja, det er noget fint. Det er noget EU. Det er noget EU. Hvad? Hvad med EU? EU?